Hej Imet, jeg vil gerne starte med at fremlægge opgave 1. Og opgave 1 den lyder på, at man skal konstruere decibelskalaen ved hjælp af ligning 1, hvor referenceidentiteten 0 nedløftet til 0, eller i nedløftet til 0, er den svageste lydidentitet, og vores øre vil registrere og svare til 10 opløftet minus 12 W divideret med m opløftet i 2. Her anbefales, at I skal stige trinvis med faktor 10. Du skal dernæst forklare det konstruerede decibelskala med eksempler og forskellige lydtyper, lydarter og deres tilhørende. Ligning 1 lyder så, eller ser så således ud her. Det første jeg så skal gøre er at lave decibelskalaen, eller konstruere den, ikke? Det gør jeg ved hjælp af Formel 1, som sagt. Så jeg går ind i liste af regneark, eller jeg opretter liste af regneark. Og herinde skriver jeg så mine identiteter ud fra den laveste lydidentitet til smertegrænsen. Nu har jeg så skrevet alle intensitetsværdierne ind, og nu skal jeg så finde min decibelskala-agtig. Og det gør jeg simpelthen ved at bruge den Formel 1. Ja.
så har jeg egentlig lavet min decibelskala her. Ja. En anden del af opgave 1 går så ud på at lave nogle eksempler. Okay, mit første eksempel hedder så, eller hvis vi nu så forestiller os, at vi har nogle højspændingsledninger, som udgiver en lyd, som svarer til, lad os sige, 10 løftet i minus 8. Ja, så kan vi ved hjælp af vores decibelformel finde decibelværdien. Det gør jeg så ved at definere mit i til at være 10 opløftet i minus 8. Minus 8. 10 opløftet i minus 8 gange W i 2. Og ved at og siden at I0 det er den laveste, altså lydgrænsen til det laveste vi kan høre, så hedder den nemlig 10 opløftet i minus 12 gange og så sætter vi egentlig bare vores tal ind i formlen, som så vil se sådan her ud. Og det vil så sige, at de her højspændingsledninger har en decibelværdi svarende til 40. Mit eksempel nummer 2 går så ud på, at hvis vi nu har fået angivet en decibelværdi, kan vi så stadig udregne vores intensitet. Og det kan vi godt. Hvis vi nu siger, at vi har fået en decibelværdi angivet, som er 86, og det er en græsslåsmaskine, ikke? Så hvis vi nu starter med at sovle, så er det egentlig bare den samme formel. Dengang er det så bare identiteten, som vi gerne vil have fundet.
Og det vil så sige, at den her græsslåsmaskine har en intensitet på 0,0004. Andre eksempler kan lyde på, at hvis vi for eksempel står ved siden af en motorsav, måler vi ca. 110 decibel. Det vil sige, at vi har en intensitet på ca. 10 i minus første W divideret med M i n. Og hvis vi nu står ved siden af en raketaffyring, som har en decibel på 180, har vi en intensitet på 10 opløftet til 6 W divideret med M i n. Og det er jo så over vores smertegrænse, og det vil så gøre støve. Den næste opgave, som jeg så gerne vil udføre, er opgave 7. Og fordi at der har været nogle uoverensstemmelser i min gruppe, vil jeg gerne fremlægge en anden version af opgaven end den, som min gruppe har afleveret. Ja. Opgave 7 lyder på, at matematikhold 1. C på HG har udført et forsøg, hvor de har indsamlet data. Tabellen er en måleserie for lydstyrken i decibel ved forskellige afstande til en lydkilde. Højtalere med frekvens på 100 Hz. Okay, A. Bestem på baggrund af tabellen en regneforskrift for lydstyrken som funktion af afstanden til højtaleren. Det gør jeg så ved, at jeg går ind i liste af regneark. Herinde indsætter jeg så tabellens data, som er afstanden. Og decibelværdierne. Herefter sætter jeg så decibelværdierne ind, som er 80. Og 62. Vent lige et øjeblik. Sådan der. Så laver jeg så en logaritmisk regression. Og så har jeg egentlig så min regneforskrift her. Bortset fra, at min regneforskrift her er angivet i naturlig logaritme. Så derfor skal vi lave det om til 10-tals logaritme. Og det skal jeg så gøre ved at bruge den her proportionalkonstanten. Så hvis jeg nu skriver min regneforskrift ind,